Hej, og velkommen til Big Boys Cast med jeres værter, Norum, Helge og Karl Oskar. I dag med i studiet, der har vi Magda og Sofia fra 9. I er medlem af Undergrounds. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Og lad mig først spørge jer om, noget jeg tror mange har været forvirret om. Er det samme som Drillenæsen? Eller er det noget andet? Ja, lidt. Det er vist lidt det samme. Lidt. Er det samme værksted? Altså, der er ikke jeg tror ikke, der er et værksted, der hedder Drillenæsen. Oh my god. Nå. Jamen så er det bare os, der har fået forkert information. Okay. Ja, det er det jo nok. Ja, hvordan virker det så? Undergrunden, hvad er det? Hvad laver I? Jamen, Det er meget kontrolleret det hele. ja. Kontrollere. Hvem er der styrer det? Hvem er bossen? Det er Jonas og Anders og Niels. Anders, jeg skulle lige sige for Anders, eller til Anders, han ser godt ud. Du ser godt ud, Anders. Så er det samme som sidste år? Fordi sidste år i undergrunden, så lavede I noget med, at I gik rundt og tikkede og fik penge og sådan noget. Hvordan, hvad er det? Hvad med løn og sådan noget? Og Jamen, vi får løn. I får løn. Sidste år, var det så, I fik de penge, som I fik tækket ind, eller hvad man kalder det? Altså, det måtte vi skulle aflevere dem til Jane, men det gjorde vi ikke. Oh my. Det er ret vildt. lyder godt. Jo, det lyder godt. Så der vil man sige, der er lidt korruption. Ja. Er der også det i år? Er der stadig det? Er det gået igen? Altså, kun for, jeg tror, det er mest os, der er lidt korrupte. Ja. Ellers så... I Magda og Sofia. det er vores Korrupte. eget. Godt. Okay. Ja. Hvad er jeres rolle i boardingstand? Hvad er det, der gør jer uundværlige for boardingstand? Ja, vi... det ved jeg sgu ikke. Vi laver fine plakater. Er det jer, der er flygtninge? Vi strikker til flygtninge. Vi Så strikker det til er os ikke selv. jer? Jo, vi er flygtninge. Ja, Og jeg hørte noget om banken her tidligere. Innovation. Ja, Ja. det var os. Ja, Ja. kan I forklare os lidt, hvad skete der? Altså det var, vi manglede asyl. Og vi gik rundt. Og banken kan give asyl Banken kunne give os penge. til De kunne ikke give os asyl. bestikkelse af os. Til bestikkelse. Banken bestikkede os. De kunne gå ud, så vi kunne gå igen. Ja, okay. Hvor hører I til? Altså, Ja, fordi er der ligesom en fast base, I ligesom mødes ved hver dag, eller Det er oppe i Mogens lejlighed. op Mogens lejlighed? Hyggeligt. Er Mogens en del? Er han også korrupt? Han er 100% korrupt. Han er 100% bagmanden. korrupt. Det er godt at høre. Han er bagmanden bag det hele. Han bliver hele tiden meget sur på os, i hvert fald. Ja, jamen det er klart. Vi væltede hans stole, og så... Så det er ham, der er bagmanden bag det hele, simpelthen. Ham, der altså Nej. magnetdukker. Ej, Ham, der styrer Jonas og Anders. og de store legender der. Så han har en finger med i hver kage, eller hvad? Er det sådan, I vil beskrive det? Ja, så Mogens har en finger med i et hvert spil, der foregår her. Præcis. Ja, Han kan spille spillet godt. jeg vil så sige, at podcasten her, der er ikke noget, jeg tror engang, han vil... Altså Mogens skal feste, men han vil også gerne spille spillet, ikke? Altså han er meget taktisk og... Ja. Det må man lige ham. Men podcasten er ikke korrupt. Den er ikke kontrolleret af nogen. Nej, det er kun os, der har det sjovt og vælger, hvad der skal siges. Vi kan sige lige, hvad vi har lyst til, faktisk. Ja. Vi har... Vi kan sige, at dyremishandling er en fin ting. Men det er det selvfølgelig ikke. Det er selvfølgelig ikke. Det synes vi ikke, men det kan vi sige, hvis vi har lyst. Vi kan sige, at voldtægt af åle er okay. Det kan vi også sige. Det er selvfølgelig ikke okay. Det er selvfølgelig ikke slet ikke okay. Okay, Men det kunne vi sige. En ting. Laver andet end det, end at, at være flygtning eller lave tøj til flygtninge. Jamen, i går... Slapper jeg bare af? Eller? Nej. Vi har kreeret et spådoms firma. Så hvis man vil have på en lille spådom. Virkelig? Har I lyst til at prøve noget nu? Ja, vi kunne lave en spot om på mig. Jamen, det er ikke os, det er Amanda, der er Det er Amanda. Ej, det er kedeligt. Okay. Ej, kan I ikke prøve? Jo, vi kan godt. Vi kan godt prøve. Prøv. Her. Ja, Okay, så det her, det er sollinjen. ja. Hun peger på min hånd nu. Det er livslinjen. Det er livslinje, sagde Du hun. skal ikke ret på mig. Det er livslinjen, det her. Din er ikke særlig lang. Og det er livslinjen, ikke? Okay. Og så tror jeg ikke, vi behøver at sige mere om det. Det her, det er sollinjen. Den fader også lidt ud, hvilket betyder, at du måske ikke altid er særlig glad. Og du holder lidt dig selv lukket inde og prøver at være en, du ikke er. Okay. Okay, ja. Men jeg tror, at det er nok. Nej, jeg vil høre resten. Det her, det er skæbneslinjen. Den er helt ren, hvilket betyder, at du kommer til at gå alene gennem hele livet. Jeg tror bare, vi stopper her. Det har været
egentlig ikke særlig hyggeligt, men nå. Vi er glad for, at I vil komme, og så ses vi senere. Ja, vi ses.